Så fik jeg læst om mekaniske regnemaskiner. Men det er så i forbindelse med mit computer-selvstudningsprojekt. Fordi nu er jeg så for åbnet, nu er de forsvundet, alle mine processer, de er forsvundet herude til højre, fordi jeg simpelthen åbnet så meget. Men jeg forestiller mig, altså forløberen for moderne computer, det er regnemaskiner. Det startede med sådan nogle mekaniske, snedige regnemaskiner, der blev lavet i metal. De startede helt i 1600-tallet. De startede i 1600-tallet, der er en, der hedder Pascals kalkulator. Det er jo sådan et, jeg har den åben her. Lad os lige se, hvad jeg har fået. Det er den der Pascals kalkulator. Det er 1600, det er altså lang tid siden, 1652. Han var 19 år, da han startede. Han hedder Blaise Pascals, sådan noget. Fransk matematiker. Han lavede en mekanisk regnemaskine med alle mulige hjul, der kunne lægge sammen og sådan nogle ting. Jeg var kun 19 år, hvordan han har lavet det, og så der er display her. Så det er sådan set forløberen for vores moderne computer, det her. Og hvordan hovedet det lader sig gøre, det kan jeg ikke forstå. Jeg kan ikke forstå, hvordan sådan en virker. Det er heller ikke det, der går på. Men det, der er en masse tandhjul ind i, og så stiller man nummeren. For eksempel, man siger 20 plus 20 gange 7. Så kan den via tandhjul kan regne ud, at det er det er et eller andet tal der, eller 10 gange 20, det er så 200, der står. Så den er lavet indeni med en masse tandhjul i 1600-tallet. Så er der en mekanisme indeni med forskellige tandhjul indeni. Og lavede han 20 stykker af dem i 1600-tallet. Og mange der er blevet bevaret, de står på museum. Så det er sådan de tidligste mekaniske regnmaskiner. Input hjul, det består sådan nogle hjul. Så hvordan det hovedet kan lade sig gøre, det ved jeg ikke. Så det er simpelthen noget, der er blevet bygget, ligesom urmær. Det er noget, de har siddet og bygget hånden. De har bygget det ligesom urmær. Sådan noget finmekanik, de har siddet og lavet tandhjul. De har siddet og skåret det der metal ud. De har siddet og drejet på sådan nogle hånddrejbænk. Jeg ved ikke, hvordan de lavede, men ligesom de lavede ure og sådan noget, ure med. De har siddet og drejet alle de der små metaldele ud, og siddet og savet dem og pusset dem og sådan noget. Og møtrækker og siddet der. Det har været et kæmpe arbejde. At lave sådan på sådan nogle mekaniske regnmaskiner, så har der ikke været billigt. Så har der været forskellige tandhjul og gear og ting og sager. Så noget andet. Så det forstår jeg ikke, hvordan det virker. Men heller ikke det drejer sig om. Så det er, den kan regne på en eller anden måde. Det har de heller ikke forstået dengang, så de brugte den sådan til at vise for Riemann. Som sådan en magisk, men de har jo heller ikke forstået det dengang. Mine mennesker har heller ikke forstået, hvordan den virker sådan en. Jeg har læst om den her før. Ligger på min YouTube-kanal, men ikke på dansk. Så jeg forstår ikke det der, fordi jeg ikke er så god til matematik. Så det kan regne alt muligt ud. Og så resetter man efter hver beregning. Resetter man maskinen på en eller anden måde. Så den kan lægge tal sammen. Addition. Den kan lægge tal sammen. Og subtraktion, det er det man kalder minusregning, plusregning og minusregning. Den kan trække tal fra hinanden, ikke? Så hvordan det kan lade sig gøre, det ved jeg ikke. Det er jo ikke det, jeg skal læse det der også. Så ved jeg ikke, om den kan gange, den kan ligge og trække. Så det er at være avanceret. Så har vi lavet kopier. Jeg har lavet kopier af den der, så de er fra 1600. Det er så ikke 1600 og et eller andet, det er så 1700-tallet. Det er det heller ikke, jeg kan finde ud af. Altså 1620, det er ikke 1600-tallet. Det er det 17. århundrede. Det er det 17. århundrede er ikke 1700 eller andet. 1700 er 1600 eller andet. Så den skal jeg lige læse om igen. Fordi der er en masse god tekst. Så det er jo lige se, hvad jeg har åben her. Den kan vi godt læse.
Der er en, der hedder Napiers Bone, også sådan en regnmaskine. Også fra 1700-tallet, 1600 hvidkål. 1617. Så den skal nok lige rykke foran, for den er endnu ældre, den anden der. Så det er sådan nogle bindpinde. Men altså, det er så mekanisk lommeregn, jeg prøver lige at lave noget om, så det ikke er, man har kuglerammer og alt muligt andet før det. Så det ikke er så gange, så hvordan hovedet det kan lade sig gøre, det ved jeg ikke. Det har jeg heller ikke tænkt mig at sætte sig ind i. Så den kan så regne den her med nogle ben på en anden måde, man putter de her ned i. De kan regne på sådan en regnestok. Der er også sådan en, der hedder en regnestok. Den har jeg ikke åbnet op. Det er ikke sådan en rigtig Pascals kalkulator. Og har vi her, der er lige rykket for, det var den her yngre 1642. Så har vi en, der hedder Stepit Reckoner. Jeg ved ikke, hvordan man skal oversætte det, er sådan en. Så det er altså rigtig håndværk, der er så lavet i messing og sidder og drejer ud i hånden. Det er altså sådan noget super præcisionsarbejde, ligesom med urmager. Så meget bevarer man over. Den er fra 1673, altså 1700-tallet. Den hedder Leibniz Kalkulator. En mekanisk ham der Gottfried Wilhelm Leibniz. Lavet i hedder sådan messing og alt muligt træ, så det er altså rigtig sådan en fin mekanik. Der er nogle mennesker, de har fundet sådan noget på loppemarkedet. Nogle med der en der fandt sådan en. En, der har købt sådan en på loppemarkedet, tror jeg. Han har fundet sådan en på loppemarkedet i Frankrig eller sådan noget. Købt den til 100 kroner måske. Så der er en, der troede, det var sådan en spildåse. Altså, man kan også få sådan nogle mekaniske spildåser, der kan spille musik med sådan nogle bling-bling, sådan noget bling-bling musik. Så der er sikkert en, der troede, det var sådan en defekt mekaniske spildåse af en anden slags. Så de har solgt den som en defekt spildåse. Der er også noget, der er Leibniz Wheel, den er ikke åben. Jeg må lige se, hvad der er for noget. Men lad os lige gøre en ting færdig gang. Hvad jeg skal regne. Så det er hans lommeregner der. Hvordan overhovedet det virker, det ved jeg ikke. Det er heller ikke det går ud på. Det overgår jeg ikke at sætte mig ind i. Men det virker via en mulig tandhjul, og den kan finde ud af at regne på en anden måde. Der er jeg så også glemt, man havde også kasserbrætter. I slutningen af 1800-tallet havde man også mekaniske kasseapparater i købmandsbutikker og sådan ting, når man gik ind og handlede. Altså ligesom man ser i westernfilm, så er det sådan et håndtag, og så siger det kling, kling, kling. Altså det er sådan en maskine, der kan lægge sammen. Så den har jeg lavet der. Men jeg skal ikke have åben for meget, jeg har vildt, vildt meget åben. Så jeg skal ikke have åbnet mere her. Så den kan vi også godt læse, for der er noget tekst på. Der er den der Leibniz Wheels. Der er ikke meget tekst på det. Der er Leibniz, det er sådan et der cylinder. Det er sådan et der hjul, den sidder så inde i den der pulsikkerlæs. Der er næsten ikke noget tekst på den her. Så pulsikkerlæs. Skal være noget tekst på os. Det er en, der hedder aritmometer. Det var så verdens. Det var så er vi oppe i 1800, så springer vi for 1600 i landet. Så springer vi hele 1700-tallet over, tror jeg. Så oppe i 1800. Det var sådan en verdens første sådan kommerciel sådan mekaniske regnmaskine. 1820 og lavet til 1860. Det var verdens første succesfulde mekaniske lommeregner, altså regnmaskine. Det står der sådan også transportabel der, man kunne stille noget, man kunne sige 47 plus 104. Og der kan også måske gange og så, det ved jeg ikke, så sådan en håndtag, man kan dreje på. Og så viser den resultatet deroppe måske.
hvordan hovedet det virker der. Det har jeg altså ikke, kan jeg altså ikke forstand på. Det forstår jeg altså ikke, men det virker via nogle, det er sådan mekaniske tandhjul ind i. Og så er de blevet mere og mere avanceret, sådan op ad register også, nogle gange til sådan nogle hukommelsesregister i. Vi har taget nu ligesom computerprocessor. Så de lavede en sådan industri dengang i starten af 1800-tallet. Sidste for det er jo så display herop. Og så der man stiller tallene, og så om man skal gange eller dividere. Og man skal lægge sammen plus og minus, og så drejer man på håndtaget. Det er så 1, 2, 3, 4, 5, det kan man sige 1.748. Man kan sige 12.738 minus 7.368. Så kan man dreje rundt, og så viser den, ja, det er så et eller andet tal. Jeg ved ikke, om den kunne gange og dividere. Nej, multiplicere blev fjernet, så den kunne bare sådan lægge sammental. Så man ikke kunne bruge, man bruger, hvis man har en firma, man skal stå og lægge et eller andet antal kartofler sammen, og så stå og lægge nogle tal sammen. Så det er sådan en transportabel mekanisk regnmaskine. Det er ikke sådan en kasseapparat, jeg ved ikke, hvad de har brugt det til, men der er de også kasseapparat, så langt der er ikke noget nu. Så den kan vi også læse, for der er en masse gode tekst i. Det er simpelthen 20 cifre. 20 decimaler, det er godt nok. Jeg ved ikke, om det skal være sådan store nogen. Det er jo flere millioner, 100 millioner, så det har jeg så ikke brug for 20 decimaler. Hvad de skulle bruge det til. Pris. De har nok kostet en masse penge. Kostet en masse penge der. Så de findes sig på museum. Der er også nogle regnestok. Det der, det er sprunget over, for det er ikke noget mekanisk. Det er sådan en regnestok. Ingeniør bruger sådan en regnestok, man kan regne. De brugte de i 60'erne, 50'erne og 60'erne. Man kan regne, jeg ved ikke, hvordan sådan en virker. Jeg gider ikke at sætte mig ind i sådan noget, for det står ikke sådan noget. Det er ingeniørstuderende i 1940'erne og 30'erne, de stillede op sådan en regnestok. De kunne sidde der og lige regne noget eller andet 47 gange 4 eller sådan noget. De kunne regne det ud på en eller anden mærkelig måde. Jeg ved ikke, hvordan den virker sådan en. Så det, jeg har set sådan en før, der var ung, der sådan en regnestok, men hvordan med hovedet den virker, det ved jeg ikke. Jeg gider heller ikke se på, står ikke, hvordan den virker. Så den virker på en eller anden snedig måde, en regnestok. Så jeg gider ikke at sætte mig ind i det der, for jeg forstår ikke alligevel, hvordan det virker der. Så man kan sætte den ind, og man kan gøre et eller andet, men jeg ved ikke, hvordan det gør. Men den, det er sådan noget ingeniør. Ingeniør brugt sådan noget. De har brugt, de kan lave sådan komplicerede beregninger med sådan en åndssvagt regnestok. Man kan også få den i en rund model, men det er lidt nemmere at bruge. Jeg har sådan en lommeregner her, så jeg kan huske ikke at sætte mig ind i at bruge sådan en. Så det er også meget tekst på sådan en. Men det er ikke noget at gøre med en mekanisk computer. Den har jeg jo åbent, den der T30. Men vil du godt læse den her? En mekanisk rejses, ikke rejsestok, men regnestok. Så det er så en kugleramme. Vi kan godt læse den her bare som hyggelæsning. Det er så en agaboosting kugleramme. Jeg tror, det hedder på dansk kugleramme regnmaskine. Det er sådan nogle kineser brugt. De kan regne, lægge tal sammen og sådan noget, også i romertiden. Så det er også en form for en primitiv, mekanisk regnmaskine. Men det er ikke det, sådan jeg kigger på sådan nogle med metalhjul og sådan nogle ting. Så det er sådan en japansk regnmaskine, kinesisk. Man har købt den som legetøj også. Hvordan sådan en virker, det ved jeg heller ikke. Det er som man putter tal, når de kan regne tal sammen på et marked. Du køber 17 tomater til 3 kroner stykke eller sådan noget, så kan de hurtigt regne ud, hvor mange penge man skal betale på det eller sådan noget. Det er man også så på en skole. Det er fra en dansk skole. Dansk folkeskole.
Jeg bruger sådan en regn. Jeg har sådan en med at se, sådan en havde jeg også set som barn. Hvordan sådan en virker, det ved jeg ikke. Jeg gider heller ikke at sætte mig ind på det. Som sagt, jeg har en lommeregner. Jeg kan også godt finde ud af at skrive til, eller skrive tallene ned på et stykke papir. Hvis jeg skulle putte 2738 plus 788 kroner, så kan jeg gøre det altså på et stykke papir. Så altså, jeg kan bruge sådan en lommeregner. Men du deler vores... Jeg ved ikke, om vi skal læse. Jeg har læst den. Så om det kan vi selvfølgelig godt. Så er der sådan en odometer. Så ved jeg ikke, om den er plops. Men den er på 1873. Så der er altså været sådan noget finmekanik. Så om det er sådan nogen, der har stået på regnskabskontoret, på fabrikker og virksomheder. Det er ikke sådan en, der har stået i sådan en western butik, hvor man købte et halvt kilometer og 200 gram sukker og sådan noget. Det er ikke sådan en et kasseapparat, det er der senere, jeg har sådan en. Så det er, altså, det er jo dødsmart, det er jo sådan rigtig sådan noget finmekanik. Men hvordan hulen den virker, det ved jeg ikke. Jeg har ikke overskud til at sætte mig ind i sådan noget. Men den virker via alle mulige snedige måder med tandhjul. Altså det er jo mekanisk, der er ikke noget elektronik i. Så der er brugt sådan nogle slutning af 1800-tallet. Brugte man dem på i virksomheder, de brugte til at lægge ting sammen. Men det er altså ikke sådan der stod i, altså det er ikke sådan et kasseapparat. Det er jo simpelthen købe aktier i det. Man købte sådan nogle papiraktier. Så den her skal jeg også lige læse, sådan noget meget sjovt. Den der hedder Comptometer. Nej, det er så den, der er verdens første kommercielle mekanisk. Det er sådan en, der er lavet flere Comptometer. Det er nok sådan en, der kan lægge tal sammen. Jeg tror, den vender på hovedet, ikke? Jeg tror, det der, det er opad det display der her, hvor det der, man taster tallene ind, skulle vende omvendt. Og så kan man dreje rundt på de der hjul. Så kan man lægge tal sammen. I slutningen af 1887. En elektronisk lomme. Så kom der efterhånden med tiden, så kom der mere og mere elektronik. Så kom der elektriske motorer ind i sådan en, og så kommer der display, og så kommer der sådan noget digital hukommelse. Så lige mere og mere kom der elektronik ind i det her. Og det er i forbindelse med den der Intel 4004, verdens første CPU, der blev udviklet til sådan en bordlommeregner. Og den der med elektriske bordlommeregner, den bygger jo på sådan nogle mekaniske lommeregner. Så der kommer mere og mere med tiden, er der kommet mere elektronik ind i. Altså nu er der ikke rigtig meget elektronik i 1890. Men så altså kom der radiorør, og i starten af 1900-tallet kom der radiorør og elektriske elmotorer og ting og sager og sådan noget. Så hvordan hulen den virker der, det ved jeg ikke. Jeg har ikke overskud til det, til at sidde og gøre det, at man køber sådan nogle brugt. Der er nogen, der samler på sådan nogle. Så det er jo sådan et stykke finmekanik. Den er fra 1905. Så er der model E fra 1914, ikke? Sådan noget kan man købe på eBay, altså der er folk mænd, der samler på sådan noget. Ligesom folk, der samler på dampmaskiner eller noget andet åndssvagt. Der er sikkert mænd, der samler, der er garanteret også sådan nogle foreninger for mekaniske regnmaskiner. For eksempel i USA, hvor de mødes på sådan nogle messer der og leger med deres mekaniske regnmaskiner. Så det er en model M der fra 2. verdenskrig, sådan en mekanisk en, og står sådan lidt på lager eller sådan noget. Og det er så den første, sådan sender den fra 1962. Så der kan man se, der den har måske sådan et diode-display. I 19, det er sådan et noget elektronisk, hvor det der metal der skiftet ud med elektronik. Jeg har åbent den her Anita Mark 2, jeg har den åben et eller andet sted. Så den kan vi godt, skal vi selvfølgelig læse også.
Det er den der, når det er den, jeg snakker om, der åbner som et diode-display. Somlogt Anita på den 62 Mark 7 og Mark 8. Det er verdens første elektroniske desktop-kalkulator der. I 1962. Det er sådan nogle vacuum tubes. Og Logic Gates, hvad er det? Er noget, vi skal læse om? Logic Gates. Logiske operationer, binær. Det er godt, det ved jeg ikke, hvad er for noget. Det er sådan nogle logic gates. Det kan godt være, at det har nok noget at gøre med computer, måske sådan, som de der transistor virker. Det er også nogle gates. Det kan godt være, at vi skal have læst det. Nu har jeg simpelthen så meget åben. Må trække den væk, langt væk herfra. Så det var den fra 1962, havde det sådan en mekaniker, jeg ved ikke hvad der sidder inde i, der sidder nogle elektronikdel, men nu det her video om mekaniske regnemaskiner. Så den hører til den næste, den der om lommeregner, elektroniske lommeregner. Så man kan godt se, der er sådan en form for primitiv til, der er sådan nogle dioderør, altså det er jo displayet, det der. Det er sådan nogle dioderør, og så sidder der sådan noget form for elektroner på en eller anden måde der. Altså sådan noget primitiv elektronik. Så det er den der Anita, sådan en, men det er jo så den kan vi også læse. Startede sådan en smart bordlommeregner der. Plus gange minus og display og lige med, og ikke hvor lige med tasten er. Det er enter, det må være enter tasten. Og det er så on and off. Og se, det er nok reset. Og det må simpelthen få en håndholdt model. Så man kan gå derfra til, så jeg givet 125 kroner for den her. Med sådan noget LCD-display, solceller. Der sidder ganske også en avanceret computer til 125 kroner, jeg har givet sådan en. Du kan se, hvor tyk den er, sådan en. Anita 811 der. Så den skal vi selvfølgelig også læse. Så er der en differentialmaskine i 1820. Sådan en, der er jo set en kæmpe en, den kan jeg ikke lige slæve rundt med. Kæmpe angst, det er sådan mekaniske lommeregner. Hvordan sådan en virker via alle mulige tal, men jeg har ikke simpelthen ikke overskud til at tænke på at sætte mig ind i det. Men det virker på de der tandhjul, der regner ud. Så det er jo helt vildt jo, så de har bygget sådan noget i hånden jo, og drejet alt det ud, så det har taget tusindvis af timer at bygge sådan en. Prøv at tænke på, hvor mange penge det vil koste sådan en. Differential, det ved jeg ikke, det er sådan en, der kan, jeg kan ikke huske, hvad differentialregning er. Om det gangner, det er noget, når man dividerer, tror jeg. Man dividerer 7 op i 3,5. Sådan nogle ting, 7 op og sådan nogle ting. Så den er sådan rimelig kompliceret sådan en. Og det er så virket på den måde. Hvordan de virker, aner det ikke. Den er også lige meget, det er sådan en, også en anden mekanisk regnmaskine. Fra 1800 eller en vedkog. 1837. Også en masse tandhjul og alle mulige ting og sager, man ikke aner, hvordan virker det. Der er så diagram, hvordan tandhjul skal bygges. Så der sidder sådan nogle finmekanikere sidder og laver sådan nogle mekaniske lommeregner. Så kom tometeren, tror jeg, jeg har åben, og lad os lige prøve at gå tilbage.
Den der kontometer har vi åben. Jo, den er åben der. Så lad os lige lukke den. Luk den igen her. Den millionær kalkulator fra 1890'erne. Også en anden mærkelig mekanisk regnmaskine. Og så med tiden, der er når elektronik er blevet udviklet. Så lad os bare læse den også. Så der har vi en kasserbræt, det er sådan noget, man ser på westernfilm, hvor man taster ind, og så streger man rundt. Og så springer skuffen op. Det er sådan et kasserbræt, man kender der fra westernbutik. Det er sådan en maskine, der kan lægge, den lægger kun tal sammen. Det ved jeg ikke, om den kan trække frem, så lægger, taster man tallene ind, og så drejer man rundt. Og så siger det plingeling. Det er sådan noget, man kender fra westernfilm. Så lægger de der dollars, penge og sedler derinde. Og det er så blevet til sådan nogle moderne elektroniske kasseapparater nu. Det er jo bare sådan nogle computer med kreditkortlæser og en ude trådløs laser og sådan noget. Det er sådan noget automatisk check-out. Man kan tjekke sin egen vare ud via stregkoder og betaler og sådan noget. Det har jeg ikke prøvet nu. Så det er sådan nogle gammeldags. Det er også en mekanisk regnmaskine, men det ligger jo så nok kun sammen, tror jeg. Fra 1900-tallet. Nu er der ikke mere strøm på. Så det er simpelthen sådan nogle smart nogle. Der er også nogen, der samler på sådan nogle. Den hedder Yama. Ligesom det er sådan en Kina, sådan en kasseapparat. Der er helt sikkert nogle mænd, der samler på sådan nogle amerikanske kasseapparater. Altså de gamle der. Så jeg tror, vi skal have mere strøm på. Fordi jeg gider ikke sidde og stress, fordi der er ikke mere strøm nu. Så klokken er 10 minutter, og I må lige starte med at uploade det her. Så det er så de her mekaniske regnemaskiner, de er så blevet, som tiden er gået, er der kommet elektronik, så er der kommet elmotor, så er der kommet strøm i, og så er der kommet display, så er der kommet dioder i, og så er der kommet hukommelse. Og til sidst er der jo kommet sådan en CPU, sådan en processor i. Så de bliver sådan helt elektronisk. Så må vi lige have noget strøm på det her kamera her.